Velkommen til Forsyningsbalancen 101 med Anders Oster og Mikkel Natorp, HH3C Business College Syd. I denne video der vil vi gerne prøve at forklare basisen af forsyningsbalancen, og hvad den egentlig går ud på, og hvad den består af. Lad os betragte et lands samlede tilgang af varer og tjenester af en periode. Her bruger man forsyningsbalancen. Forsyningsbalancen består af 5 elementer. BNP plus M lige med C plus I plus X. Hvad disse bogstaver betyder, vil vi forklare senere. BNP står for bruttonationalprodukt. BNP er et lands samlede produktion, hvor moms og afgifter er medregnet. Altså de priser, der gælder på markedet, også kaldt markedspriser. BNP bruges oftest som velstandsmåler. I forsyningsbalancen går den ind under udbud og alle de varer og tjenester, landet producerer. M i forsyningsbalancen står for import. Ved import benævnes den aktivitet, altså de varer og tjenesteydelser, som et land køber af andre lande, som f.eks. er illustreret i billedet. BNP og import bliver altså den samlede udbud af varer og tjenester i en periode. Og nu til efterspørgselssiden. Den endelige anvendelse af varer og tjenesteydelser i en given periode, oftest et år, fordeler sig på følgende poster. C, eller consumerism, som er forbrug på dansk. Det er altså både det private forbrug, når f.eks. går ned i supermarkedet og handler, men også det offentlige forbrug, vi skal ende med. Altså de penge, staten bruger. Det kunne fx være, når staten bruger penge på uddannelse, sygdomsbehandling, militær, politiet osv. I forsyningsbalancen er landets samlede investeringer. Altså de investeringer, vi laver som privatperson, men også de offentlige investeringer. Igen statens investeringer, som fx kunne være motorveje, skoler, broer osv. for at få beskæftigelse og for at få gang i skolerne. Og så til eksport. Eksporten, som modsat import, er de varer og tjenesteydelser, som vi som land sælger til andre lande. Her illustreret ved et fly, som sender varer afsted. Disse 3 faktorer udgør tilsammen efterspørgselssiden. Altså de varer og tjenesteydelser, vi som land efterspørger. Dette var så de fundamentale aspekter i forsyningsbalancen. Håber denne gennemgang var brugbar og lærerig.